For at redde miljøet. God aften. I dag er det den 17. november 2010, og klokken er 5 minutter over 8. Det her er Klimanyhederne. Vi har i dag en forfærdelig nyhed. Smog kommer ind over landet, kravler ind i storbyerne igennem sprækkerevner. For dem af jer, der ikke ved, hvad smog er det en blanding af røg og tåge, som laver en tågelignende tågesky over store byer. Denne tåge skyldes. Ved du, hvad partikelforurening er? Ved jeg ikke. Ved du, hvad partikelforurening er? Ja. Ja. Nu har jeg lige hørt det. Ja. Ved du, hvad det gør med miljøet? Ja, man får det ned i lungerne jo. Ja. Ved du, hvad smog er? Ja, det ved jeg. Det er, forurening over byerne, der ikke kan komme væk. Yes. For eksempel sådan en dag som i dag, vil der være stor chance for smog. Mm. Har du en bil? Ja. Kører den på diesel eller benzin? Diesel? Kunne du tænke dig en elbil? Ja. Hvorfor? De er formentlig afgiftsfrie, mener jeg, de er. Okay, tak. Ved du, hvad partikelforurening er? Ja. Kan du skrive det? Det er det, der kommer ud af bilernes udstødning. Ved du, hvad smog er? Ja, det ved jeg også. Det er det, der når tåge og røg det bliver blandet, og så er det sådan en farlig røg inde i byerne. Har du en bil? Nej. Kunne du tænke dig en elbil? Nej. Ja, ved du, hvad partikelforurening er? Niks. Nej, så du ved ikke, hvad det gør med miljøet. Nej. Nej. Ved du, hvad smog er? Hvad? Smog? Niks. Nej. Har du en bil? Nej. Kunne du tænke dig en elbil? Nej. Ja. Ved du, hvad partikelforurening er? Ja. Ja. Ved du, hvad det gør med miljøet? Hvad det gør ved miljøet? Ja. Hvad det er? Hvad en partikel er? Ja, fordi at, hvis du tænker på, at vi er en del af miljøet, så kan det jo gøre noget ved os, fordi det er jo små partikler, som vi kan indånde, og som kan sætte sig i vores lunger, for eksempel. Ja. Okay. Ved du, hvad smog er? Ja. Ja, kan du forklare det? Altså, det er jo et storbyfænomen, som kommer af industri og transport, der udleder en masse partikler. Mm. Ja. Har du en bil? Ja. Er det på diesel eller benzin? Den er på benzin. Okay. Kunne du tænke dig en elbil? Ja, det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Okay. Hvorfor? Fordi at jeg bruger mest min bil til at køre i små afstande. Så jeg tror, at en elbil ville passe godt ind i sådan den transportmønster, som jeg har. Ja. Okay. Det var bare det. Ved du, hvad smog er? Ja, det er sådan noget røgforurening i større byer og sådan noget. Ja. Ved du, hvad partikelforurening er? Ja, det ved jeg også godt. Hvad er det? Det er altså for eksempel dieselbiler, der ryger og forurener også altså i tæt bebyggede områder og sådan noget. Ja. Har du en bil? Ja, Ja. Kører den på diesel eller benzin? jeg har en af hver. Ja. Okay. Kunne du tænke dig en elbil? Ja, Ja. Hvorfor? det er det der med miljøet og forureningen. Og... Okay. Tak. Ved du, hvad partikelforurening er? Nej. Nej. Så du ved ikke, hvad den gør ved miljøet? Ødelægger den. Okay. Ved du, hvad smog er? Hvad er smog? Smog. Smog. S-M-O-G. Nej. Nej. Har du en bil? Ja. Ja. Okay. Kører den på diesel eller benzin? Benzin. Kunne du tænke dig en elbil? Ja. Ja. Hvorfor? For at redde miljøet. Ved du, hvad partikelforurening er? Partikelforurening? Ja. Det er blandt andet noget, der kommer fra dieselbiler og fra folks egen afbrænding, f.eks. brændeovne, som er bitte små partikler, som jeg ved i hvert fald kan påvirke vores luftveje, forårsage luftveje. Der er lungekræft. Ved du, hvad smog er? Jamen, det er jo det samme, ikke?
Det tror jeg er det samme. Det er i hvert fald også menneskeskabt røg, som ligger. Okay, har du en bil? Ja, Diesel eller benzin? diesel. Kunne du tænke dig en elbil? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Jeg overvejer, når jeg skal skifte min bil ud på en elbil. Og så håber jeg, at de bliver lige en tand smartere end de andre omkring opladninger. Ja, de er jo ikke lige kloge alle sammen. Og nu til vejret. Hej og velkommen til vejret. I dag har jeg fået en meget sørgelig nyhed fra mine meteorologvenner. De har sagt, at der kommer syreregn. Så derfor, hvis jeg var jer, ville jeg skynde mig at gå i dækning under en paraply. Og tak for i aften. Og det var så alt for nu. Tak for i aften. Situation number one, it's the one that's just begun, but evidently it's too late. Situation number two,